topraget Greve IT-center havde førerholdet Greve besøg af ligaens nummer 2 Team Skælskør Slagelse. Holdkampen startede med første herresingle mellem Joachim Persson og Peter Gade. Peter Gade fik mere at se til første sæt, end han havde regnet med, og var bagud med 14-18, men fik det vendt og vinder første sæt 21-18. Hvor er der langt der. Det er jo rigtig smart spillet af Peter Gade. I starten af anden sæt var der mange lange dueller, og Gade kunne aldrig helt trække på Persson. Igen. Fremragende duel, og den der går så ud. Så meget underholdende at se på. En rigtig god badminton. Men siden pausen ved stillingen 11-6 til Gade, gik Persson stå. Det var et fint flertal på Gade. 21-9, meget overbevisende. Det var nu blevet tid til mixdubben imellem Greves polske par Nadia Esther og Robert mod TSS engelske par Donna Kellogg og Nathan Robertson. Det er godt hentet. Det skulle hurtigt vise sig at være en kamp, hvor det var smashing til at afgøre, hvem der kunne trække sejrigt fra kampen. Esther, når hun først får tid til at lave det her angrebsslag, så hun også får sig igennem. Altså, meget godt ellers, Nathan Robertson. Endnu på bane 2 havde Greves pigeduo Christine Pedersen og Camilla Juhl mellemtiden besejret Anastasia Ruskik og Britta Andersen, og dermed udlignet til 1-1 i holdkampen. Og det hele første sæt til Nadia Esther af Robert Matusiak i det her polsk-engelske opgør med 21-18. Robert og Nadia Esther fortsatte ufortrødent i andet sæt med at svømme boldene i gulvet. Robert og Nadia Esther vinder sikkert mixdubben og med 17 smashpoint mod Skælskørs 4 til vel 18 kampen. Damesingen på bane 2 besejrede Skælskørs Judith Greves Tina Hickersdottir til kampen stod 2-2 inden herredobben og herresingen begyndte. I herredobben var Fischer ude med knæppebenet. I stedet for ham spillede Rasmus Manggaard sammen med Thies Boge mod sin tidligere ungdomsmakker Greve Carsten Ulle Mogensen og hans makker Lars Påske. God opsamling. På trods af at 3 af dem spillede DM-finale i herredobbel om søndagen, var der klassisk forskel mellem de to par. Det var det godt af Manggaard, det der. Der er langt. Hvor er det godt. Det er lidt. De føler sig rigtig godt.
super motiveret, og de overlader intet til tilfældighederne her, så fik de en lige stoppet af. Det er ikke nemt, vel? Og jeg skal skøre her. Team skal skøre tilbage til. Grevepar tager overbevisende første sæt. Tidligere over bag to af Kim Johansen taget første sæt sikkert over Hans Christian Hus. Der er det forbi. 21-7. I andet sæt blev det mere tæt, men Greves spillende træner viste rutinen og vandt kampen. Kjeld Johansen gør, som han har gjort det så mange gange i den her sæson, tager sejren. Jeg kan kun fantasere om, hvad det går igennem Greves kommende træner, Sten Pedersens hoved, om hvilken spiller han får til rådighed til at overtage Kendes stensikre anden herresingle. Tilbage til herredommen. Greves har nu bare sig foran i holdkampen med 3-2, og skal skøre skulle vinde denne kamp for at komme i ombolden. Han er altså også uhyggelig gejsten, den måde han står på. Sådan den indolente måde, der er sgu ikke. Så tager han rykket frem, stille og roligt. Sikker sejr, meget flot sejr til Carsten Mogensen og Lars Påsken. Greve vinder herredommen og vinder holdkampen 4-2 og er klar til semifinalen, seedet som nummer 1.